er Silje Tine Marie, og jeg er gammel konkurrencefrisør, lærer på frisørskolen, og derfor synes jeg faktisk lige præcis, at jeg er ret god til at dømme de her produkter. Jeg bliver 49 meget snart, og du har mig her fra morgenstunden, hvor projekt Brug de her produkter og vis dig, hvordan du bruger de her produkter, er godt i gang. Jeg har brugt dem i et halvt år nu. Jeg er virkelig glad for dem, og jeg har om nogen prøvet hjernedødt mange produkter. Jeg har et meget aktivt liv, arbejde, foredrag, undervisning, og jeg skal komme efter jer, og ligesom jeg filmede den her video, så havde jeg i går en maveinfluenza, eller hvad kalder man jeg har spist noget, jeg ikke kunne tåle, så jeg var faktisk rigtig syg, og det plejer ikke at give os noget særligt godt, specielt når det allervigtigste for vores hud er søvn. Søvn. Og her vil jeg bare sige, at det her produkt hjælper mig også, når jeg ikke får søvn. Det er grund til, at jeg går med til at lave den her video til det her produkt, er faktisk fordi, jeg synes, det sparker, undskyld mit danske, jeg har lyst til at sige sku, men det skal man jo ikke, røv for alle pengene. Nå, lad os komme ind i det. Nu er jeg jo lige stået op, det er morgen, så er faktisk i mit nattøj nu, bær over med mig, men det gør du nok også, når du skal bruge de her produkter. Så op med håret, så jeg ikke smasker det ind i alt muligt andet. Find en klud, hvor du kan vaske det af, det du putter i hovedet. Jeg vil også sige, at jeg er rødhåret. Det er godt nok farvet lige nu, fordi at jeg er ved at blive grå. Det er jo sådan, det er, når man er tæt på de 49, ikke? For nogle af os, i hvert fald for mig. Og selvom der står på det her produkt, at cleansing and peeling, i hvert fald når vi skal have gang, jeg ved godt, det er højst sandsynligt spejlvendt, men jeg tænker, der kommer billeder på videoen her af produkterne. Den her rensning, den kan faktisk køre i hele ansigtet. Jeg har jo ikke makeup på lige nu. Jeg har tatoveret bryn, that's it, men jeg har ikke makeup på. Og det er fordi, jeg sover ikke med den. Det håber jeg heller ikke, du gør. Og alligevel renser jeg altså om morgenen min hud med den her. En lille klat. Jeg tror, det er en 2 kroner. Jeg tror faktisk også, hvis jeg skal være ærlig, det her det er lidt for meget. Ud i hele mit hoved. Du gør klogt i at massere det ind. Fordi om natten, der skyller vi vores afdøde eller vores gamle hudceller. Skiller vi af. Husk, når du er i min alder i hvert fald, og ned på halsen. Det er rigtig vigtigt at få masseret den lige så ind, så du får virkelig knuppet alle de døde hudceller af. Jeg har meget sart hud, og det kan jeg kun sige, min hud kan sagtens være i det her. Så er det både klud, tør det af, godt og grundigt af. Den skal vist have lidt mere vand, så nu får I lige en rendende vandhane her i baggrunden. Og en omgang mere. Nogle mennesker cleanser 2 gange. Hvis du hører til dem, der har en uren hud, så vil jeg råde dig til at rense den 2 gange. Men det har jeg altså ikke. Jeg har et par spots nogle steder, og det vil, selvom jeg er ved at blive gammel, så har de kvindelige scenarier ikke helt stoppet endnu, kan man sige, hvis du forstår, hvad jeg mener. så er jeg spredt godt af. Det er op til den enkelte, hvad den synes, når den vil have sine toner på. Og den her toner, den piler og den toner, altså det vil sige, den trækker også alt det der døde af. Den trækker makeup med, hvis det er det, du har på bagefter. Og nogle mennesker kan godt lide at putte det på et par vatrundeller. Jeg synes, flasken er så kæmpestor. Og det er den virkelig. Prøv at se ved siden af mit hoved. Kæmpe meget, du får for pengene. Det er helt hjernedødt. Det er faktisk ret skørt, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, produktets kvalitet og størrelse og pris hænger på ingen måde sammen. På ingen måde.
Nå, jeg sprayer det simpelthen bare i mit hoved. Jeg sprayer det bare på hele mig, og så tager den våde klud og vasker den hen over mit hoved. Nogle mennesker kan lide at komme det på vatrundeller og tørre det rundt. Ja, det ved jeg ikke, om jeg er blevet for gammel til. Hvis du kigger her, så kan du se muligvis, at jeg har fået opereret mine øjenlåg. Fordi jeg er en af dem, der var så uheldig at få øjenlåg, der hang ned over vipperne, så det gav hovedpine. Og på trods af, at jeg har det, så går den altså ikke ind og irriterer noget som helst. Så går den ikke ind og laver nogen som helst form for kaos. Hvilket jeg faktisk synes er meget rart, hvor mange andre produkter kan jeg næsten mærke, at det prikker og ikke er særlig rart. Så, in my face. Og husk halsen. Husk endelig halsen. Og så vask af. Husk halsen og gerne ned, herned. Så der kan vi jo godt blive en lille smule runken, ikke? Med tiden. Så er den del godt af. Så har jeg 2 typer. Fordi begge 2 er egentlig rigtig fine at bruge. Den jeg har brugt allermest, det er den her, det er en serum. Og da jeg skulle have den her serum lavet, jeg har tusindvis af serumer, alt efter hvad min hud nu engang har brug for. Det tror jeg faktisk, man kan læse sig til, hvis du skal have blandet en serum. For den her serum er blandet til mig. Den kan du få blandet ude ved din kosmetolog, men du kan også godt få den sammensat. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Der er C-vitamin i. Det har man brug for at booste huden, både med kollagen og med at rense alle de her små solpletter og friske op og gøre huden rigtig rar. Hvis I kigger, så kan vi simpelthen se, at min hud den lige har fået en god omgang. Altså at den har det fantastisk, bare efter den første rens. Så den her serum kan man putte på. Så har jeg en anden serum, en all day serum, men den her er der altså også faktor i. Den her går altså også ind og giver, altså den passer på, den hjælper dig, den bygger huden op, så den er sådan lidt mere over i den cremede. Den her, den er virkelig dråber. Jeg tager 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dråber. That's it. Den holder for evigt. Og så klapper jeg den ind i min hud. Og ned på halsen, hushalsen. Så klapper jeg den ind over det hele. Lad den lige sidde lidt. Og normalt, man skulle næsten se herovre ved siden af mig, der har jeg sådan et bur med, jeg ved ikke hvor mange serumer. Og det er ofte det, vi er nødt til også i en vis alder. Det er først at have den ene serum, så den anden serum, så den tredje, så den fjerde. Jeg skal komme efter at serum, antal serumer vi putter i hovedet. Her er den lavet i 1. Genialt. Jeg har ikke brugt de andre siden. Det er bare nødt til at være ærlig at sige. Til fordel for dig, der ser den her video, så tænker jeg også at putte den her serum ovenpå. Normalt vælger jeg den ene eller den anden, det skal være ærlig at sige. 3 pump ligner en creme, jeg putter på. Og her smører jeg, husk halsen. Her smører jeg den ind over det hele. Altså er du luksusdyr, så kan du gøre begge dele. Nu er jeg også dækket mod solen, og det er den værste. Det værste mod alderen, det er solen. Vejret, solen. Det behøver ikke være solskinsol, men i det hele taget det, der bare spiser af vores hud. Så derfor er det en god idé at have serum. Absolut. Nå, i de her forskellige morgenprodukter, der har jeg fået den her Ageless dagcreme. Og jeg havde også en, jeg synes, der var spændende at prøve af, som jeg har brugt mest. Den her Ageless dagcreme, den har jeg jo kun brugt den sidste uge, og jeg elsker den. Den er meget, meget lind og tynd, hvor der også er den her, der passer meget til min hud og med faktor i. Og den er altså meget nem at have med. Meget enkel at have med, og øjencremen også. Øjencremen, du drejer den simpelthen bare lige. Et pump er mere end rigeligt til mit øjeområde.
Så jeg putter lige på. Husk, at øjeområdet er noget, man dupper. Det er altid noget, man dupper. Fordi det er så sart. Og man kan diskutere, om man synes, man er til øjencreme, eller man ikke er. Nogle mennesker siger, at de ikke er. Jeg kan kun sige, at mine øjne er. Hvis jeg skal være ærlig, så er mine øjne til øjencreme. Hvor, så dup, så vi ikke rykker for meget af det her helt fine hud. Og pas på med at gnide. Det skal man egentlig aldrig. Og heller ikke som sådan helt op til øjenvipperne. Det er øjenhuden, der skal have. Og også herud i siderne. Og lidt på øjenlåget. Nogle dage så suger mine øjne mere end andre dage. Og sådan er det jo bare. Så i dag, der har jeg faktisk ret meget tilbage. Så tag lige og lær at finde ud af at bruge den til dine øjne, for nogle af os har øjenområder, der skal have det her pump, og andre af os har øjenområder, der ikke skal have det her pump. Så, dagcremen her med en faktor 30 på. Sådan 2 pump er ofte det, der er godt. Så nu gør jeg lige noget snedigt her. Den er mere sej i, det kan godt se, at den kan stå op, den her. Den bruger vi på den ene side, og så bruger vi den anden på den anden side. Der er full faktor i, så nu har jeg snart så meget. Og et pump til mit ansigt, som I kan se, passer til det halve af mit ansigt. For mig er den jo, jeg synes den er dejlig, drøg og giver sådan en rigtig lækker glød. Og altså, da vi startede, havde de her helt meget dybe, udsultede kinder. Og der er der stadig lidt rynker, hvis vi kigger. Men det er faktisk ikke så meget. Det er ikke så meget. Vi skal lige huske på her. I går har jeg spist noget, jeg ikke kunne tåle. Nøj, hvor var jeg syg. Så tager vi den anden her. Den er meget lind, og det er virkelig en smagssag, hvad man er til. Selve produktet er meget flydende. Meget, meget flydende. Jeg ved ikke, om man kan se, at den ligesom flyder. Så, og ligger på min hånd sådan helt vandet. Helt vandet. Kan I se det? Nu er der allerede her, jeg bare dyppet den ene finger i, har jeg alt for meget. Så altså, der er rigtig meget produkt for pengene. Så en finger på, jeg har stadig så meget på min hånd. Og den er mere silkeblød og smør i hovedet end den anden. Så for mig at se, er det virkelig en smagssag, hvad man er mest til. Nu har jeg så meget, så nu må jeg hellere få det på halsen. Alt for meget har jeg taget. Og ned til brystrynkerne, eller hvad fint man kalder dem i dag. Sådan der. Begge dele, synes jeg, min hud suger lynende hurtigt til sig. Begge dele, synes jeg, er virkelig dejlige. Og det er lidt en smagsag, om man til den, der er mere drøg, som den her, eller man til den her over. I kan se, begge dele giver en ganske fin og dejlig hud. Om det er den ene eller den anden. Den her er allerede suget helt ind. Og den her, den har lige lidt endnu, og har lidt mere aldersorienteret, tror jeg. Det er i hvert fald sådan, det føles på min hud. Ja, det er sådan, det føles på min hud. Det er jo min dagrutine. Jeg kan godt lide, at jeg så lige går børster mine tænder, eller sætter mit hår, før jeg putter min makeup på. Jeg er ikke en, der bruger rigtig meget makeup, men jeg kan godt lide sådan ligesom at gøre det lidt ad gangen. Det var morgenrutinen, og hvis du bliver hængende, så får du også aftenrutinen. Regn dig med, for jeg skal vist klippe de her 2 videoer sammen i aften. Til dig, der sidder og tænker, hvad skal jeg egentlig købe her? Det er så stort et produkt, der er så mange ting, og det er så fantastisk, at det er en investering.
Og i min virkelighed, og i min verden, er du den eneste, du ikke kan komme af med. Ergo du burde være det, du investerer mest i. Og skal vi være ærlige, så jo ældre vi bliver, jo flere rynker vi får. Det er ikke alle af os, der kan finde ud af, at synes, vi ser lækre ud med det. Men nogle af os har faktisk brug for lidt hjælp til at synes, at når vi kigger os selv i spejl, at vi ikke lige får sådan en, men vi faktisk får sådan en, så investerer lidt i dig selv, ikke? Det gør jeg i hvert fald. Nå, vi ses til aftenvideoen. Hehe. Så er det aftenaftalen. Så er det del med min aften. Og jeg står her i min morgenkåbe, mit nattøj er allerede godt på vej. Op med håret, som I ved, væk fra det hele. Og jeg har taget lidt makeup på, sådan så I kan se, hvor effektivt det er, når det skal blive fjernet. Så først og fremmest tager jeg min cleansing, som jo skal ud i hele hovedet, som I ved, bare lige sådan en dråbe, eller 2 kroner, og ud i hovedet. Og øjnene, der skal have en god en. Jeg kan godt lide at børste nedad. Nu er jeg jo en ældre kvinde, var jeg lige vil sige nu her. Jeg er jo til den type kvinde, der kan være på vej mod overgangsalderen, og nogle af os, når vi er det, så bliver vores vipper også ofte rigtig, rigtig tynde og fine, og så kan vi ikke rigtig se noget. Så jeg kan godt lide at ikke knuppe for meget, sådan helt skrubbe og knuppe. Ja, så bliver man ikke kønner, vel? Så tager jeg min klud og får det lige taget af. Og for at være helt ærlig, så går det jo mega hurtigt af, som I kan se. Så skal der faktisk ikke alt for meget til eller på. Så er det faktisk af. Så er det væk. Og ned på halsen selvfølgelig også. Husk det. Det er rigtig, rigtig vigtigt at huske. Så jeg skyller lige min klud, så den er god og ren, og så skal jeg have min peeling, spray, tonic, som jeg også lige får lov at sidde og, skal vi se, jeg skal have lidt på halsen. Det dufter fantastisk. Jeg er lidt sart, hvis jeg skal være helt ærlig, med alle de der dufte af parfumer, og jeg kan simpelthen ikke have, at jeg lugter af, de forskellige mærker har nogle gange en helt ekstrem duft. Det er altså ikke godt til. Så er make-up af, og huden er dejligt frisk, og fri for alt det her sådan make-up halløj. Så er der noget, der hedder Caviar Liquid Maske. Jeg ved godt, det er jo baglæns, når jeg filmer på den her måde. Den kan jeg godt finde på at tage på, og det jeg gør, den skal sidde 10 minutter. Nogle mennesker har brug for at prøve den af i 2 minutter, 5 minutter. Jeg ved ikke helt hvorfor. Min hud er egentlig rigtig sart, og jeg kan sagtens have den på i 10 minutter. Og så lader jeg den komme på, men jeg tager simpelthen sådan et par vatrundeller og lægger hen over øjnene. Sorry, jeg larmer lige lidt. Lægger hen over mine øjne, inden jeg sprayer det på. Så jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det her det er hjemmebrug, og det er det, vi sådan egentlig er ved at lære, hvordan gør vi. Så på øjnene, jeg skal lige have åbnet for banditten og fundet den i den rigtige retning. På øjnene, sådan her. Det kører godt, hva'? Ja, sådan er det at gøre tingene derhjemme. Kan vi bare se her på mine øjne. Og hovedet tilbage. Det er svært at holde hovedet tilbage og også stadigvæk holde filmet for jer. Og så på. Det vil det altså ikke i dag, men det vil det normalt, vil jeg bare lige hilse at sige. Så det her, det bliver underholdende. Sådan der, så kører vi. Ja, jeg tænkte nok, det nok skulle. Og så tager jeg det af.
Så sidder det på i 10 minutter. Som I kan se, det er kommet helt ned her. De 10 minutter for det arbejdet og virket, og det er simpelthen sådan en maske, noget der bare hjælper. Det smager af noget der gør huden endnu mere sund og rask og frisk, og ja, hvis jeg skal helt ærlig. Den sidder så i 10 minutter. Nu gør den ikke i dag, fordi jeg dybest set skal lave den her video til jer, men normalt sidder den på i 10 minutter. Jeg kan godt lide at tage mit aftenbad og finde ro og varmt vand, inden jeg skal i seng. Og når jeg gør det, så bliver den faktisk siddende, og så vasker jeg lige hovedet, når jeg kommer ud. Men nu fordi du er her, lige her og har med til min konkurrence med de her pads, øjne, halløjs, fedtrundeller, der på ingen måde synes, de vil være samarbejdsvillige, ja, så tager den af lidt før, inden jeg putter min retinol på. Retinol her, den her retinol er der 3 typer af. Der er en meget blid, der ikke prikker særlig meget, som egentlig bare er til nybegynder. Hvis du spørger mig, så er 30-35 års alderen der, hvor man skal begynde med retinol. Nogle mennesker synes noget andet. Du skal vurdere, hvad du selv synes. Spørg din vejleder, den der hjælper dig med det. Men der er en mild, den her mellem, og så er der en meget mere kraftig. Og den mellem her, da jeg startede med den, der prikkede den faktisk. Der kunne jeg godt mærke, den arbejdede og prikkede. Jeg har givet den en til min svigermor, som har en pæn del rynker, og hun elsker den. Altså, hun siger, man kan mærke, den arbejder, og hendes hud har bare en helt anden glød, så ret fascinerende, at det ikke kun virker på mig. Nå, af med den. Af med masken. På trods af, at den egentlig gerne skulle have 10 minutter, så får den ikke mere. Og prøv lige at se, hvor lækker min hud den er. Altså, det er jo helt fantastisk af en på 48. Altså, jeg vil bare sige jer, det er virkelig, virkelig fantastisk. Sådan. Nå, så skal vi have den her fantastiske serum på, retinol. Jeg ved ikke, om I ved det, men der er noget, der hedder squirreline. Der er noget, hvor man ligesom arbejder ud fra at arbejde på de her helt fine, små linjer, vi har alle mulige steder. Og det er der altså også her i. Det hedder den faktisk også, men nu kan I ikke se det, fordi det jo er modvendt. Nå. Få dråber. Det eneste, jeg kan sige om den her, der ikke er en god idé, det er at få den i munden. For den smager sådan er ikke godt. Men man fanden skal også spise sine produkter, ikke? Og så skal den ikke helt op til kanten, for den er meget aktiv. Og det er fordi, jeg har den, der er ekstra aktiv, i stedet for den meget blide. Den skal simpelthen kun her rundt i det her kant. Mange mennesker møder, at retinol tørrer deres hud ud. Det har jeg også prøvet med nogle andre produkter. Det gør jeg ikke med den her. Så nu er der gang i. Det jeg gør, det er, at jeg klapper det ligesom op her til, sådan så mine fingre på en eller anden plan får det op omkring øjnene, uden at den får det helt ind. For huden skal nok suge det op af sig selv. Det skal nok lige så stille løbe tættere på øjet. Du behøver ikke putte det helt tæt på. Så ned på halsen og på brystkassen med det. Og så kommer vi til selve cremen. Den creme, der ligesom skal lukke det hele inde og hjælpe det med at blive rigtig godt. Jeg synes, den er helt fantastisk lækker. Der er sådan en lille fin en til lige at skovle med. Den kan jeg godt lide. Og jeg bruger spidsen her, og den er ikke flydende. Den er fast. Men når I så får fat i den og får den på huden, så er den ligesom smør. Den smelter. Altså, jeg kan ikke forklare det bedre end det. Som om den sådan et stykke blødt smeltende, den smelter bare. Jeg putter den ud i fingrene. Smør den ind. Og så det sidste op til øjnene. Som I kan se, ikke helt ned på øjenlågene og ned på halsen. Og så lader jeg den ellers
komme godt ind i huden. Og så klapper jeg lige under øjnene. Og mine dejlige rynker, som jo for den sags skyld ikke er. Og nu begynder den så at arbejde. Det kan jeg simpelthen mærke. Jeg kan mærke de steder, hvor min hud har ekstra brug for det. Det prikker, det varmer, det prikker. Ikke på en ubehagelig måde. Og måske første gang tænkte jeg, what the... Og det må man vist ikke sige på en video. Men holy... Og det skal være ærligt sige, at jeg tænkte, var den lige lidt for stærk til mig? Det var den ikke. Det var bare mig, der ikke var vant til, at mine produkter godt må arbejde. Hvis du ikke er klar til det, så tag den, der er den letteste i styrkerne, og ellers så kan du sagtens bare køre på resten. Husk herned. Husk halsen. Og rundt om munden, og give den så gas. Og så er det et par pænt at sige godnat herfra. Og nyd, at du allerede i morgen føler en meget, meget lækre hud. Det gør jeg i hvert fald. Og jeg tror, man kan se det. Jeg tror simpelthen, man kan se, at den er lækker og har taget godt imod og suger godt til sig. Det er jo lidt her for mig. Jeg håber, det her produkter, hvis du vælger at købe dem med, er lige så gode for dig. Og nu kender du mig jo ikke, fordi du er inde på den her side, men hvis du gjorde, så vidste du, at jeg var et menneske, der kun omtaler mig om noget, som jeg virkelig kan stå inden for. Sådan er det med den, jeg er. Og det, jeg står inde for og har holdninger. Så godnat herfra.